holder nogle ordentligt fede fester. Altså, der er ikke nogen, der køber fribillet der. Nogle gange skal man også bare løse lidt op. Så du rører også potten i jul i går? Du er på hyttetur med din datter. Du sagde, at jeg skulle mormor lidt, så gør jeg det. Og så er det også forkert. Ja, man må altså gerne være dygtig. Det må man i hvert fald gerne hjemme ved os. Altså, det hele bliver sgu da så socialdemokratisk, ellers gør det ikke det. Så er der kobekød. Direkte fra Japan. Det er CO2 og metangas direkte ind i dine børn. Kan godt høre, det er noget biks for dig. Du skal holde med at sige biks. Hvad? Du siger biks. Hele tiden. Godnat, skal jeg tage lige en til, så kommer jeg. I want to stay there.